Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det jo august måned, og jeg savnede lige pludselig min søster rigtig meget her til aften. Så jeg havde lige et moment, hvor jeg lige havde brug for at græde og mindes hende lidt. Og så blev jeg enig om med familien, at vi lige skulle have det frisk luft og gå en aftentur, så jeg kunne få tankerne lidt på afstand. Og hvad tror jeg, der sker, da vi går aftentur? Min søster sender det vildeste tegn. Og bare derfor sådan et tegn, så ved jeg, at der er mere mellem himmel og jord. Og det tegn kommer lige nu, så I skal holde rigtig godt øje, det kommer lige nu. Fjer, jeg har haft det lidt, jeg savner min søster i dag, og jeg kommer ned fra himlen, og der er ikke nogen fugl. Ej, man kunne ikke se. Der var altså en fjer, og prøv at se, hvad der landte lige betaget, da vi skulle gå. Mor, prøv at se, der landte også en tæt derovre af, og vi så også to i luften. Tak. Linda, er du her så bevist noget? Er det bevist nok, det der? Det er, hvis min søster, der lige siger hej, hva'? Åh, hvor sødt var Mølle. Ej, hvor vildt. Jeg har aldrig set det fjer komme dalende ned. Nej, det har jeg ikke set. På den måde fra himlen, Thomas. Nej, det har jeg ikke set. Jeg har lige haft et lille grædeflip, fordi min søster døde jo i august måned. En gang imellem, så ribber det jo lige lidt op i det, når man nærmer sig den dødsdato, hvor ens søster døde. Vi var jo kun et år imellem os, så vi har været tæt igennem hele barndommen, og hun døde, da hun var 42. Men nu skal vi gå en tur og have lidt luft, og så skal jeg hjem og spille et spil, når vi kommer hjem. Men ligesom om, at den der lige sagde, jeg er her, bare rolig, jeg følger jer. Ja. Ej, hvor er det rørende. Ja. Sikke et moment. Det var lige et lille tegn til mig, at der er mere mellem himmel og jord. Ja. Ej, hvor er katten? Åh, vi ser altså en kat. Jeg har set vinbærsneglen, Thomas. Ja, har du set den? Jeg så den godt. Ja. Sofia, jeg har godt set, der er en kæmpe vinbærsnegl. Og lige et fjer for min søster også. Måske. Ja. Sofia? Har du set, hvor den ligger herovre? En vinbærsnegl. Ja. Nej, jeg har ikke set. Hold da, den er stor. Skal du ikke kigge på den? Nej, jeg kan ikke. Nej, hun er mere travlt med katten. Jeg kan faktisk mærke nogle regndråber nu, så det er jo godt, vi har, paraplyen med her. Den spænder fra. Nu regner det. Vi ender tit ud i regnvejr for tiden, synes jeg. Ja, ja, ja. Det er også hyggeligt lige at komme ud og få lidt motion om aftenen og nyde, at sommeraftenen er længe lys. Ja. For lige pludselig vender det jo, synes, så er det ikke så længe lys. Det er koldt, da vi har paraply med, så det kan ikke gå helt galt. Nej, det er slet ikke koldt. Jeg går nok til min cardigan på, men det er ikke koldt. Thomas har faktisk haft det rigtig varmt i dag. Jeg har svedt rigtig meget. Jeg synes faktisk, det er varmt. I morgen har I faktisk lavet 27 grader, Thomas. Ja. Det er helt vildt. Ja. Jeg ved, I elsker katte. Desværre kan jeg jo ikke tåle katte, piger. Vi skal nok spritte eller vaske fingre. Prøv at have den spænder. Ja. Er det den der, der blev sur bed, Malle? Nej. Eller rev den? Vi har lavet. Åh, du sød skat, men jeg kan ikke så godt tåle katte. Det er lige det, den slikker på din bare bøde. Nå. Vi har lavet godt den på hver fem gange, og den har ikke gjort noget. Nej, den. Den kan godt lide dig, mor. Ja, den er så sød. Altså, normalt vil jeg også tage den op, men jeg kan virkelig ikke tåle katte. Jeg kan faktisk blive rigtig hurtigt syg. Er det ikke rigtigt, Thomas? Jo. Heldigvis kan jeg tømme hunden. Nå, lille mis. Du er nu sød. Jeg tror altså ikke, det er den kat, vi havde sidste gang. Er alle katte herude bare røde, Thomas? Jeg tror også, den kan kende os, fordi den gik herover til os med det samme. Eller i hvert fald mig. Jeg synes, alle katten er røde herude. Så er det reflekser, den kan ikke være nede, Thomas. Du elsker katte. Thomas har jo haft tre katte, da han var lille. Jeg tror, han havde sådan 4. Var det 4 eller 3? Har han ikke haft 9 eller sådan noget? Nej, ikke 9. Men det meste af tiden havde vi 3 katte. Ja. Så jeg troede, du havde 9 hele din barndom. Nej, det havde vi ikke. Ikke på samme tid. Men altså. Nej, ikke 9. Nej, vi har haft 4 katte. I don't know. Nej. 4 katte. 4 katte, det er også meget. Ja, men vi havde 3 på en gang. Var det cute? Nå, den er cute. Ej, skal vi gøre det videre? Nå, den var hele tiden over til mig. Ja, men du er sød. Okay. Den er meget cute. Ja, den er meget cute. Den lukker mig bare til, at jeg har lyst til endnu mere en kat. Ja, det ved jeg godt. Men vi har til gengæld 3 hunde. Må, når jeg bliver større, så skal jeg have en chihuahua. Nå, hvad? En chihuahua. Ej, du fik galen i hovedet, Sofia. Jeg skal have en chihuahua, fordi så kan du også tåle den. Ja. Kat igen nu på vejen. Jeg tror, den har set, den anden kat har listet sig ind på dens territorium. Ej, tror den er sur? Ja, det tror jeg.
Malle, lad være. Den kommer over nu. Jeg tror, den er sur. Kommer den og jagter den, ikke? Ja, den anden ser også. Den gemmer sig. Ej, Sofia, den er sur, den der. Ja, den er meget stor, den der. Den er gravid, tror jeg. Nå, det kan den godt. Måske er den ikke sur. Måske er den bare lidt tyk. Den kan godt lide dig. Ja. Hvad sker der? Tiltrækker vi alle katte? Den gemmer sig. Ej, den anden ligger under bilen derovre. Sofia, vi kan ikke blande os i, hvordan kattene gør. Det kan jo også være, det er moren. Det ved vi jo ikke. De ligner ikke hinanden, men det kan være, det er faren. Den bliver sur på den hele. Tror jeg, den er sur på den anden? Ja. Thomas siger, at han tror, den er sur. Får øje på en kat til. Altså, der ligger en under bilen, og så er der en der, der er sur. Og så der er den der, den er sur, og så er der en ude på vejen. Nå, Sofia, vi kan ikke gå ind i andre sin kørsel. Nej, nej, det må vi ikke, skat. Nu går vi videre. Jamen altså, jeg ved ikke, vi tiltrækker katte. Mm. Har du nu fået øje på en kat igen? Jamen, den ser miau, og den går lidt væk. Jeg så godt, der var en, der gik over vejen. Hvor er den? Den er derinde. Den kommer. Jamen, vi kan ikke gå ind i andres haver, det går ikke. Den var bange. Den blev bange. Den blev bange på grund af fars, fordi den gjorde den der. Nå. Så gik den under bilen. Nå. Er det ikke den tredje kat i dag? Jo. Vi har set tre katte. En, som blev ved med at følge efter os og spændede. Og så er der en, der var sur. Ja, en, der var sur. Og så er der den der. Ja. Men ved I hvad, jeg synes, der var det vildeste i dag. At se et fjer dumpe ned fra himlen på den måde. Lige i dag, jeg tænkte på min søster. Ja. Min afdøde søster. Ja, ja. Det var, var det ikke vildt? Det var tegn, skat. Det var faktisk ikke engang mig, der så det, Thomas. Det var dig, ja, der sagde. Jeg havde altså set det, der far stod under den rigtigt. Der. Du så det fjer, der landte på taget bilen, måske? Jamen, jeg så det, der landte på bilen. Nej, det var da også vildt. Hvad? Det regner. Nej, vi kan høre dem sige miau. Nå, men nu ja, kan vi ikke. Det er godt, kan det. Er vi hjemme igen efter en dejlig god tur. Så nej, det er jo dejligt at have minderne med min søster. Det vil jeg jo aldrig glemme. Det er jo snart 9 år siden, min søster døde meget hurtigt og brat. Hun døde den 20. august 2013, så hun nåede desværre aldrig at opleve Holly. Og hun nåede at se Amalie og Sofia, og det er jeg jo selvfølgelig rigtig glad for. Og jeg vil sige, at da jeg lige mistede hende, var det jo ganske forfærdeligt, når man lærer efterhånden at leve med sorgen. Hej Malle. Hej. Så der går længere og længere tid imellem, at jeg lige får sådan en stund, hvor jeg er rigtig ked af det. Fordi jeg prøver at leve mit liv med et positivt mindset, og det gør jeg også for det meste. Men selvfølgelig har jeg også mine dage, og jeg synes det er svært, at jeg bare savner min søster så enormt meget, og jeg føler det her tomrum, som man føler, når man har en form for sorg. Jeg synes, jeg har fået bearbejdet min sorg, men det er klart, når man nærmer sig hendes fødselsdag, man nærmer sig juleaften, eller man nærmer sig hendes dødsdato, så kan der godt lige dukke noget op, hvor man tænker, fuck, hvor jeg bare savner hende. Gud, hvor vil jeg bare ønske, hun var her i dag. Og vi kunne dele så mange ting sammen. Ja. Men jeg ved jo, der er mere med himmel og jord, og jeg ved, hun følger mig fra den anden side, og jeg synes, det var fantastisk at se fjer, der faldt ned fra himlen i dag. Altså, sådan nogle små tegn, de gør mig bare så glad. Tak fordi I så med på den her video. Nu vil vi aftenhygge med pigerne og spille et spil. Tak fordi I så med. Hej hej, og husk at abonnere.